2009, hvor de mødte hinanden under sjove omstændigheder. Det handler om, at nogen laver lyd, og nogen kommer og spiller og øver, og nu har vi så igennem de sidste 6-8 år haft det, der førhen hed Sofa, som nu hedder Forlænget Spilletid. De øver her hver uge. Så har de så kombineret med hinanden, så der er kommet Camilla, og der er kommet nogle andre ind over, og det er det, der i dag hedder Nilla, som før hed Omnipotente. Men det er bare, vi har travlt, og vi skal videre, og vi vil bare byde velkommen til Nilla Bag! Kom så, Nilla Band! Jeg fik det lige lidt maling der og lidt der. She was my poor.